Pong udkom i 1972, og det var et af de første 2D-spil, og som I kan se, er der ikke særlig meget, der sker på skærmen, og grafikken er ikke de bedste. Space Invaders udkom i 1978, og det var et ret populært arkadespil i sin tid. Galaxian udkom i 1979, og det var et af de første spil til at have RPG-farver, og det mindede lidt om Space Invaders. Pac-Man udkom i 1980, og det var også et ret populært arkadespil for sin tid, og som I nok har opdaget, er computerspil begyndt at blive bedre og bedre. Doom udkom i 1993, og det var et af de første 3D-skydespil, og var også et af de første spil, som havde multiplayer. Half-Life 2 udkom i 2004. Half-Life 2 havde imponerende grafik, god AI for sin tid og god animation. Red Dead Redemption 2 udkom i 2018, og i min mening ser det stadig rigtig godt ud, og er et super godt spil i forhold til, at det kom ud i 2018. Cyberpunk udkom i 2020, og det havde helt fantastisk grafik, men selve launchen var ret forfærdelig, men de har fikset de fleste af fejlene. Grunden til, at jeg valgte at tage tabletten Sorcery med, var fordi at spillet så godt ud, og fordi det giver en god idé om, hvordan fremtidens spil kunne se ud. Jeg tror, at grafikken i fremtidens spil kunne se sådan her ud, og det håber jeg også, det gør, fordi efter min mening ser det helt fantastisk ud.